Kære husarer, kære Rejser for 7, så er det nu. Er opgaven vigtig? Har sagen stadig betydning for os danskere? Dette er vel naturlige spørgsmål, I kan tillade jer at stille jer selv. Jeres forgængere i Helmand har presset på og ydet en kæmpe indsats til gavn for en civilbefolkning, som har levet under kummerlige vilkår. Flere af vores kammerater har betalt en høj pris i dette arbejde. Vi har pligt til at fortsætte ufortøvet i deres spor, når nationen nu engang har udstukket den politiske linje, som den har. Yeah. Vi siger farvel til 09 og vender tilbage i 210. Enten som helt eller med Dannebro på en kiste. Har tit hørt veteraner sige, at det er svært at bevare freden indeni. Nogle ting de gør, jeg vil bare være utilgivelige. Stedet for at skride vælger vi at blive, for at tage en tørn i den gudsforladte krig. Men homie, vi står stadig op om morgenen med det bredt smil. Jeg har valgt at testamentere os selv. Et minde om hvor drenge, hvis vi alle skulle blive slået ihjel. Vi har været igennem så mange forskellige ting. Der var jo ikke lige nogen, som vidste hvad livet kunne bringe. Tror ikke at vi stresser kun for penge. Vi kan alle miste lyden længe. Om vi gør det for den ene eller anden grund. Svaret er ganske simpelt, nyd hvad det siger kun. Du vil aldrig hvad der kommer, så lyt nu efter hvad du drømmer. Endeløse ambitioner går tabt for generationer. Hvordan siger vi farvel, når man sætter livet på spil? Jeg valgte selv min vej, og ingen kan tage det fra mig. Så tiden foran mig lægger hårdt til vi rammer. Dagen til vi tager afsted føles som en evighed. Men når stansen får vi blive blastet til ukendelighed. Her er der ikke plads til forfængelighed. I de kolde skov, hvor du var med dig på vinterglæde. Ej, heller for glemme at bevare din egen selvtillid. Derfor jeg tit er lidt af et arrogant individ. Men jeg er begyndt at lære det med tiden. Jeg er begyndt at se tingene fra en ny side. Så hele min familie, der står mig tæt, de skal vide, at jeg altid vil elske jer mere end selve livet. Håber efterhånden jeg er tilgivet. Indrømmer gerne jeg var langt ude i en vildred. Så lad nu være med at gå hen og tage livet for givet. Men vi er det når vi er nær mere vil være til stede. Du vil aldrig hvad der kommer, så lyt nu efter hvad du drømmer. Endeløse ambitioner går tabt for generationer. Hvordan siger vi farvel, når man sætter livet på spil? Endelig gør jeg noget, som jeg kan, hvad jeg er stolt af. Mit far smiler for mig gennem på en kold dag. Han var bare gammeldags, føler det som en sag. Jeg vil være en landeplag for de fucking Taliban. Jeg vil bevise for mig selv, at jeg kan være modig. Bevise, at jeg tænker klart, hvis det bliver blodigt. Nu ser vi, hvad der sker, hvis det sker. Er det det, der sker? Kald i mit officielle farvel til alle jer. Med Dannebro svævende højt på sky. Din rene by vil jeg finde ly. Blandt de mænd vil vi begynde på ny. Hvad der går med der håbe på en daggry. At vi kan vende hjem uden at blive fucking sindssyg.